Kom nu lidt, Krøjs! Kom nu, Krøjs! Og så sammen og velkommen til endnu en Zero to Hero episode. I dag er det den anden episode af Zero to Hero-serien. Og ved du hvad, som I så sidste episode, den er gået over al forventning. Folk har mega godt kunne lide redigeringen, det her med at sidde og snakke og så videre, og der kom mega god respons på den. Så tusind tak for det. Derfor fortsætter vi bare serien med fuld knald på. Så igen, hvis I godt kan lide de her Zero to Hero videoer her, eller FIFA-video generelt, smid et like. Og jeg overvejer faktisk at lave en rigtig stor pakkeåbning, fordi jeg har muligvis fundet en sponsor, der vil være med til at lave en video med det. Så kæmpe stor like på den video her, hvis I gerne vil se en pakkeåbning. Hvis vi kan ramme... nu er der godt nok ved at være nogle visninger på den her video her, men lad os sige... Hvis I kan få 2500 likes... 3000 likes! 3000 likes! Får jeg at vide i øresneglen, at hvis vi får 3000 likes, laver vi en kæmpe pakkeåbning. Det er det, vi gør. Så få smidt den like-knap der, og husk at subscribe til kanalen. Men... let's jump straight into videoen. Vi er kommet i Division 9 op fra 10 af. Da vi kom til Division 9, som I så i sidste episode, da vi klarede os godt, vi fik vundet nogle kampe og så videre. Vi er begyndt at rykke os lidt mere opad, vi er kommet i Division 8 nu. Og jeg kan godt mærke, at op i Division 8, modstanden begynder at blive lidt vildere og så videre. Der kommer lidt mere smæk på kampene, men det er faktisk et meget, kan man sige, blandet niveau, der er. Det er alt fra nogen, der er rigtig svært at spille imod, så er der nogen, der er... ja, rigtig let at spille imod. Så man kan godt mærke, at folk de også selv lige vil finde et niveau der. Og jeg kan også godt mærke selv, dem jeg spiller imod, at der er lidt blandet niveauer. Nu vil jeg så sige, at det her, det er jo selvfølgelig videoerne fra Zero to Hero-serien er optaget lidt tid før. Så jeg kan sige nu, at de modstandere, jeg begynder at møde, det er nogen, der har et bedre hold og et meget dyre hold end mig. Hvor jeg føler, at det er der, jeg taber til. Altså, de har mere pace, og de har mere udholdenhed og så videre. I forhold til mine spillere, som kun er sådan et 50-100.000 kroners hold, eller 100.000 coins hold. Hvor de andre er med, det er sådan noget, nogen, der har Messi og alt muligt sygt. Det skal vi også have. Hvis vi laver en pakkeåbning, skal vi have et bangerhold. Så imens jeg ligesom havde den her journey her, hvor jeg rankede op til Division 8, så havde jeg faktisk også en kamp, hvor jeg spillede mod Mark, som jeg også har set inde på YouTube-kanalen. I kan jo se mit POV ind på min kanal, eller et POV ind på Marks kanal. Men der spillede vi en kamp mod hinanden, og jeg fik selvfølgelig tæsk. Og i og med, at vi spillede med sådan samme hold, så var det også lidt forventeligt. Mark, han har grindet FIFA lige siden det udkom, og han har også været fuld FIFA-nørd før i tiden. Det har jeg ikke selv. Så jeg vil sige, at det er måske meget fair, at jeg ligesom tabte den kamp, ikke? Det var i hvert fald god mening. Det var måske også være lidt pinligt for ham, hvis jeg kom ind med 15 timer på spillet. 10-15 timer, så slog han. Men det var en rigtig god kamp, og jeg fik lært en masse og så videre i forhold til, hvad jeg kunne gøre bedre og det ene og det andet. Altså, jeg har også virkelig, du ved, i starten, der var også bare sådan, man skal virkelig vende sig. Det er sådan et spil, det her spil, der er vigtigt tålmodighed meget, hvor i 17'erne for eksempel, der var det meget, du ved, man skulle spille hurtigt og sådan noget. Her der er det meget tålmodighed. Altså, nu kan jeg så spille hurtigt mod dig, fordi du ved, altså, han er også meget mod om at læse modstandere og sådan noget, hvordan de spiller og der spillestil. Jeg er ikke lige på det niveau endnu, hvor det giver mening. Nej, men altså, det kommer. Men det er meget, det er et spil, der kræver tålmodighed, det her, i forhold til de andre, vil jeg sige. Men er det ikke stadig færre meget pay to win? Nej, ikke lige så meget som det har været de andre år. 17 var meget mere pay to win end 22. Meget mere. Altså et hold til 2 millioner kontra 1 til 10 mil, der er ikke så stor forskel som det var engang. Jeg ved i hvert fald noget af det, jeg skal tage med sådan fremover i forhold til mine fremskridt, hvis jeg skal lave nogle af dem. Så ved jeg godt, hvad jeg sådan skal foretage mig der. Men som sagt, jeg begynder at få nogle udfordringer her i Division 8. Jeg tabte nogle kampe, jeg vandt nogle kampe, og I kan jo lidt se her, hvordan det gik blandt andet i en af kampene. Chelsea-logo, det kan sådan noget. Bare roligt, det er ikke med vilje. Jeg ved ikke, hvad for et logo jeg skal tage. Skal vi ikke have Leverkusen? Next day. Bare lave donut til glory, ligesom Mark. Nøj. Nøj! Hvorfor skal målmanden være så høj? Ej, det var faktisk rigtig ringen af mig, der. Det der soloplay der, det virker aldrig, kan jeg godt se. Man skal lige have en unexpected spilning til den anden spiller. Gør lige at bare stå stille der. Nej! På stolpen, mand! Ja, du er blevet god i forhold til de timer, når du har spillet. Det er jeg glad for. Tak for det. Okay! Nej, så er det der, chat. Var det ikke godt spillet, det der? Kom lige. Kom nu lidt. Ærligt, chat. Det der, det var faktisk fine class movements. Ikke? Nej. Når ens yndlingsstreamer begynder at spille ens yndlingsspil, jo, det skal jo luge. Så synes også, du er blevet god. Jeg har spillet helt lider, du er allerede bedre end mig. Ja. Jeg vil også sige, jeg har også fået personlig coaching af samtlige 1000 folk, der var inde i går. Så det gør måske også lidt. Men altså, nu ved jeg heller ikke om, altså... Men man kan jo også se den måde, jeg spiller på, den måde modstanderen spiller på, sådan, altså hvor god jeg reelt set er. For det er ligesom i Warzone, du heller ikke, altså jo, det kan godt være, at du får 40 mand i game, men er du god af den grund? Fordi hvis du får det mod folk, der har 0,7 KD, altså hvis der ikke er en, der har over 1 KD i lobbyen, jo, så er det jo ikke fordi, at det er mega svære folk at spille imod. LOL. Kan du huske draft i går? Nej, jo. Har der points og sådan noget ind? Nej, jeg har fået det med spillet. Du kører ham i over. Kom nu. Du chiller? Jamen, vi hygger bare, chat. Det er sgu meget godt, det her. Ej, det var den forkerte, der spillede til. Der var lidt for meget smæk på den. Okay, lad lige være med blærter. Du er bagud 3-0. Overskudsagtigt, det der. Ja, prøv at se det der, når du sidder der og kører det der solospil der. Prøv at se nu. Nej. Oj, shit. Ja, okay. My Retardo. Nej, ærgerligt. Men jeg synes også, det er fuck. Altså, det der ligger ved FIFA, ikke? Det er et enormt fedt spil at have med til events eller whatever. Fordi det kræver bare, altså, der er ikke noget spil, jeg kan spille på Playstation udover FIFA næsten. Altså, Warzone kan jeg godt teknisk set spille jo, men jeg er ikke særlig god til det. Hvorimod at controllerspil, såsom det her, eller måske GTA eller whatever, det kan man godt sidde og spille på, til events. Og for eksempel, nu skal jeg til Sverige nu her. I teorien vil jeg godt kunne tage min Playstation med, og så sidde og streame FIFA derovre fra. Det er måske bare ikke lige det, der sådan er, giver mest mening, når det er CS major. Okay, spændende, hvor skulle den hen? FIFA stream fra Stockholm. Spændende bold, det der, chat. Bærbar PC. Altså til at game på. Det er fordi, jeg gider ikke game på bærbar. Det er lort. Til rejser. Jamen, jeg gider bare ikke game på en bærbar. Jeg gider bare ikke. Det er så dårlig en gaming experience, synes jeg. Jeg vil hellere sidde på den rigtige skærm og det rigtige setup og det ene og det andet. Man kan jo godt, hvis jeg får en god nok gaming computer. Men nu har jeg bare købt den her MacBook der. Og så har jeg bare planer om at bare lave sådan nogle mere IRL-content. Fordi man kan sidde og sige, jamen hvis jeg sidder, altså game, det kan jeg gøre. Lige nu sidder jeg gamer. Game, det kan jeg gøre 99% af alle streams, jeg laver. Så den 1% af streamsene, hvor jeg måske er ude af huset og laver noget lidt fedt, eksempel ligesom jeg sammen med UAK og sådan noget der. Der var ingen grund til at have en vild gamer-PC med. Det er sygt lavet, det der. Sygt minestryger. Ikke den pro MacBook-gamer. Jamen det er det, hvis jeg har Capture Card med, og jeg har min MacBook med, og min Playstation med. Playstation er lidt nemmere at tage med en eller anden fucking kæmpe snørret med ord. Jeg starter lige til at spille her snart. Eller man 15 minutter. Har han givet op ham her, eller hvad? Sæbe, det var så også et godt skud af ham der. Holy moly. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvor bolden er, den skulle hen, men den skulle i hvert fald bare væk. Ej, ellers en god stikning. Den var bare lidt for skæv. Okay, jeg glider bare. Men der, så er der spar bag. Ej, men så sidder og spiller FIFA. Hvad synes du? Jamen altså, jeg fører 5-0. Det går da rimelig godt. Du skal sgu da have Lois på mål, når du får pengene, han linker med de to forsvar. Hok! Altså, slagte holde ind i det her. Der er ikke en kort, lol. Grineren. Okay! Du er så fucking sej, mand. Altså, skriv et brev til Mette Frederiksen, altså et eller andet. Gør noget vildt. Start en minkfarm. Kom nu. Ej, ellers fint. Store på overtaget. Lægger bare græd i målet. Han gider bare ikke mere. Når forsvarsspiller, du skal have. Jamen, 100. Jeg tror, han har givet op ham her. Hvorfor slår du ikke for lyden indgame? Jeg ved ikke, han er ikke fint nok at med. Så bare han nøjer på mål. For dyr nøjer ikke lige. Han skal lige have med, taxa. Åh, der spiller løber ind for en anden. Det er fandme... Okay, det der er et der. Det er sgu da fucking genialt, mand. Jeg får næsten til at se nemt ud. Så har vi det 12 måneder. Altså, det folk har sagt tit. Ja, men man skal bare lige bruge den i en rigtig situation der. Fordi der løb jeg selv tilbage, hvor ham den grønne, han ligesom gik imod ham. Det vil sige, at jeg havde en... Hvis ham den grønne ikke fik bolden, så vil jeg lige have en ekstra chance eller sådan noget i den stil. Jamen, hvad med den til? Det er faktisk det vildt, du kan finde på sådan noget der. Så jeg er faktisk lidt stolt af dig, ja, ikke? Making mommy proud. Ja, det kunne være ondt. Jeg tror slet ikke, jeg har aldrig vundet med så mange point, tror jeg. 6-0, det tror jeg, det er en rekord. Jamen, Nøya er så god, eller hvad? Altså dengang, at jeg spillede FIFA 15 primetime, ikke? Og Nøya var jo sindssyg dengang. Men er han så god mere? Eller hvis VM er i år, ikke også? Nej, VM det er til sommer, ikke? Så passer det med, at der kommer VM-kort i slutningen af FIFA 22, gør det ikke det? Man kan så sige, at niveauet i de her Division 8-kamp, de er selvfølgelig ikke sådan forfærdeligt høje, og derfor er det også sådan lidt for mig lige nu at så følge med på. LOL! Hvis der eventuelt har nogle tips og tricks, som I kan se, at jeg måske muligvis har brug for eventuelt nogle tricks, man kan med controlleren og så videre, eller nogle ting, som I vil foreslå, jeg skal gøre, ændre noget på holdet, ændre formation. Jeg ved i hvert fald det der med taktikker, som man kan lave til holdet nu, som jeg ikke vidste, man kunne i FIFA. Det var bare noget nyt og sådan noget, siden jeg spillede tilbage i FIFA 15. Der er en hel masse indstillinger, man kan lave der. Så det kan også godt være en video, hvor det er, jeg skal lave en guide til, hvordan man ligesom laver de her taktikker, eller hvor jeg bliver guidet rundt af en anden FIFA-streamer eller YouTuber. Eventuelt, skyld i kommentarfeltet også, hvad for en YouTuber eller FIFA-streamer I gerne vil se mig lave collab med FIFA, så må jeg lige... Kom nu, Kreuz! Og så eventuelt lave collab med dem, fordi jeg har meget at lære af FIFA, og jeg er allerede blevet kontaktet af nogle professionelle FIFA-spillere, blandt andet en fra FC Nordsjælland, der kan være nogle fede videoer op og ringe, så igen, skriv det ned i kommentarfeltet, for hvis jeg kan se, I gerne vil have videoerne, så skal jeg også godt sørge for at få dem lavet. I hvert fald, jeg vil gerne sige tak, fordi at I så med i den her video her. Husk nu at like and subscribe og kommentere videoen and all that shit. Og skriv hvad for noget FIFA-content I gerne vil se. Vil du synes, at jeg har top overvejelser og så videre. Nu kan man sige FIFA-pack åbnings. Det koster lidt penge at lave, men jeg har muligvis fundet en sponsor, der kan hjælpe med at, ligesom at lægge nogle penge i sådan en video der. Så muligvis skal vi åbne for omkring 100.000 FIFA-points her meget snart. Men det må I holde øje med på gamingkanalen. Husk at være subscribet, og så ses vi bare i min næste video. Peace.